hvis du har kold, astma, sukkersyge eller en hjertesygdom. Nedsæt risikoen. Tal med din læge om forebyggelse af pneumokokknogebetændelse, herunder vaccination. The Bodyguard The Musical. En af 90'ernes allerstørste filmfænomener kommer nu som musical. Den ikoniske kærlighedshistorie bjergtog en hel verden, og musikken er stadig det bedst sælgende soundtrack nogensinde. Få dit livs største musicaloplevelse og glæd dig til flere end 20 af Whitney Houstons største hits. Når The Bodyguard The Musical har premiere i september 2020. The Bodyguard The Musical. I Fakta er kvaliteten del af hverdagen, både når det skal gå stærkt og når der er tid til detaljen. I denne uge får du blandt Brøndumsnaps til 79 kroner, dejlig kaffe til 30 kroner og sukker for en femmer. Husk, at du kan deltage med din bong i vores store adventskonkurrence.